Klodens ressourcer er under pres. Konkurrencen er global, og optimal udnyttelse af såvel energi som råstoffer og materialer er af afgørende betydning for vores fælles fremtid. Ved at tænke cirkulært og genbruge ressourcerne, kan virksomheder være med til at skabe en øget grad af bæredygtighed, der giver god mening, både økonomisk og miljømæssigt. Aalborg Universitet og Netværk for Bæredygtig Erhvervsudvikling i Norddanmark har sammen med en række fremtrædende virksomheder med støtte fra Industriens Fond gennemført projektet Forretningsstrategier for bæredygtig produktion for at fremme bæredygtige cirkulære forretningsmodeller. I denne filmserie ser vi nærmere på forskellige tilgange til cirkulær tankegang og hvad man kan lære af 4 meget forskellige virksomheders erfaringer. Forbruget af tekstiler udgør mellem 4 og 6% af den samlede miljøbelastning i EU. Tekstiler påvirker miljøet i alle faser af deres livscyklus, og derfor er det et vigtigt område at se på i forbindelse med miljøoptimering. Særligt arbejdstøj, der vaskes og udskiftes ofte, sætter et stort miljøaftryk. Vrå Dampvaskeri leverer hver dag 30 tons nyvasket arbejdstøj, sengelinned, håndklæder og andre tekstiler til detail- og fødevareindustrien, sundhedspersonale, hoteller og andre virksomheder og offentlige myndigheder. Siden 1992 har vaskeriet, som et af de første i verden, syet RFID-chips ind i arbejdstøjet. Det giver dem mulighed for at styre og følge hver enkelt stykke tøj på dets vej mellem vaskeri og bruger. Næsten alt vores arbejdstøj, det er personopmærket, kalder vi det. Og det vil sige, at det er individuelt tilpasset den enkelte medarbejder ude hos kunden, sådan at de 5 sæt arbejdstøj, man sender til vask den ene uge, dem får man også retur igen. Og det er jo chippen, der hjælper os med at have den styring, for vi kan se ud fra data i chippen, hvilken medarbejder, hvilken kommune, hvilken privat industri, hvilken lille bager tilhører det her enkelte stykke tøj ud fra et chipnummer. Så det begrænser jo det antal tekstiler, man har i omløb. Samtidig forsøger Vrå Dampvaskeri at skære ned på antallet af varianter af arbejdstøj ved for eksempel at fjerne muligheden for at vælge mellem rund hals eller V-udskæring, lange eller korte ærmer, færre farver osv. For at de valg kan træffes, skal vaskeriet tage sig god tid til at rådgive sine kunder. Meget af dialogen herhjemme den er fokuseret på miljømærker, at tøjet skal være økotekst eller blomstmærket. Men det er ikke nødvendigvis miljømærker, der gør, at man får en bæredygtig vaskeriydelse. Jo færre sortimenter du har, jo mindre lager skal vi lægge med. Alt tøjet er vores, så vi skal sørge for, at der er nok af det. Så er der 4 farver t-shirt, så er vores lager også 4 gange så stort, som måske er nødvendigt. Så jo smallere sortiment, jo mere bæredygtig løsning får du, for der skal ikke produceres så meget tekstil. Bæredygtighed er ikke kun et spørgsmål om at begrænse udvalget. Det handler også om at vælge de bedst egnede tekstiler til formålet. Det er simpelthen så vigtigt, at man vælger noget tøj, der passer til den funktion, der skal bære det. Bomuld i et køkken dur for eksempel ikke, fordi bomuld det er svært at vaske rent, og derfor bruger vi en masse kemi på det, og vi skal skifte tøjet ud oftere. Hovedfokus det er at prøve at få indkøberne oplyst om, hvad betyder de valg, de tager. For deres udgangspunkt er, at de skal have noget grønt og noget bæredygtigt, og det er rigtig fint. Men nogle gange så skal vi lige vejlede dem til at få det vendt rigtigt. At det måske slet ikke er det, de regner med, de skal have og gå i, der egentlig er det mest bæredygtige. Alting har en ende, og der er grænser for, hvor mange gange man kan vaske og genbruge arbejdstøj. I gennemsnit holder tøjet mellem 6 og 8 år, før det bliver kasseret, men det betyder ikke, at det nødvendigvis skal smides ud. Vi giver en hel del til nødhjælp, men vi har også noget tøj med logo på, og det er ikke ret mange kunder, der vil være med til, at det kommer i omløb andre steder. Så der er den eneste mulighed tit forbrænding, eller omforarbejdning, eller upcycling til et andet produkt. Der samarbejder vi med socialøkonomiske virksomheder, som prøver at omforandre de her produkter, vi nu kasserer af en eller anden årsag, og laver en forretning ud af det på den måde.
For eksempel indkøbsnet, der kan anvendes til, når du er ude og handle. Tasker, ja, kjoler, alt muligt har de forsøgt sig med. Vi giver dem tekstilet, og så må de egentlig bruge det til det, de har lyst til. Noget af det, som Vrå Dampvaskeri gør rigtig godt, det er, at de har det her livscyklusperspektiv på alt, hvad de gør. Så de ser det helt fra produktion af råvarerne, også hele vejen til bortskaffelse af tekstilerne. Så de tænker på produktet helt fra start til slut, og hvordan de så kan levere den bedste ydelse i hele kæden på den måde. Og arbejder sammen med flere forskellige for at få det til at lykkes på tværs af alt det her. Det kræver jo også, at de offentlige indkøber, som de jo handler med os, har den her tankegang til totaløkonomien og ser ikke kun på anskaffelsesprisen af et enkelt tekstil, men faktisk hele livscyklusen og hele økonomien i det, som også er hele brugsfasen og bortskaffelsen af det. Det, at de har brugt så mange år på at opbygge den her viden og de partnerskaber og relationer, de har, det gør jo, at de står rigtig stærkt som eksperter på det her område, fordi de ved virkelig meget, og de har brugt rigtig meget krudt og energi på faktisk at lære de her ting. Vi deler det ikke op i forskellige bundlinjer, men vi kan jo se, at det går som det skal, ikke også? Stille og roligt. Vi har ikke nogen forventninger om store kvantespring, men vi er med, og vi synes, vi har det godt med det, vi gør, ikke også? Men det betyder egentlig ikke noget, hvad vi gør, hvis det er, at kunderne de ikke også prøver at tage det ansvar, det er at sige, nu tager jeg min miljøtilgang med på arbejdet. Og det er jo det, vi gerne vil have folk til, at sige, hvorfor skal jeg kun affaldssortere derhjemme? Hvorfor skal jeg kun vælge økologiske havgryn derhjemme? Hvorfor ikke også tænke over det, når jeg går på arbejde og skal bruge noget arbejdstøj? At jeg vælger noget, der er bæredygtigt, og som minimerer de påvirkninger, vi nu har. Og det er jo lige helt ude fra produktionsstedet, ude i bomuldsmarken til brugsfasen, hvor vi bruger rigtig meget energi på sådan en vaskeri som vores, til når vi skal af med tøjet igen. Hvad gør vi så ved det? Det er jo ikke i forhold til, at vi skaber en god forretning ud af at tilbyde nogle bæredygtige modeller. Det er mere, at vi... hvad skal vi ellers gøre? Altså, det er jo vejen frem. Vi er nødt til alle sammen at tage ansvar for at nedbringe vores miljøpåvirkninger.